Og det er også godt lavet til. Så han skulle ikke. Godt, Jan. Der er fed finte. Presse, Jan. Godt, Jan. Kom igen, Jan. Der kommer søg der. Stille, Hans. Kom igen, Archie. Kom nu lige, Hans. Der er også rigtig mange herovre, dommer, der er inde på hegnet. Der er 7-8 herovre. Herovre, dommer, den anden side, og så lukker og lukker. Så kommer han bag hegnet og så. Kom i gang. Stille, bliv stille. Kadangsen. Øj, 0-2 igen. Ja, beef. Nej! Nej! Lad nu være. Ellers skulle alligevel have ikke, hva'? Og spillerkagen. Til hele situationen filmet. Hvad, vinder vi så 3-0 eller hvad? Ja, ja. Ja. Fisk! Var det dans? Giver rød kort til det. Ej, hvor er det ærgerligt! Fuck! Lige når jeg skal til at vise mig frem. Det er